Hej alle sammen. Tusind gange tak til alle jer, der har abonneret og har lyst til at se mine videoer. Det er jeg virkelig glad for. I dag der skal jeg lave noget, som hedder en haul, tror jeg. Og det er fordi, at jeg skulle være ude og shoppe her senere i dag. Troede jeg. Ja, jeg havde tænkt sådan, før vi skulle ud og shoppe og sådan noget, så havde jeg ligesom tænkt, at jeg ville lave den her haul, når jeg var færdig med at shoppe. Og de 2 første timer, vi var ude at shoppe, der var der bare ingenting. Jeg kunne slet ikke finde noget. Så tænkte jeg bare, nej, hvad gør jeg? Så nu har jeg bare købt et eller andet, ja. Og så håber jeg, at det bliver god alligevel. Så ja, skal vi ikke bare starte? Den første ting, jeg har købt, det er den her til mit kamera. Og det er sådan, så man kan slukke og tænde den ved at trykke på den her knap, i stedet for at man skal over til kameraet og slukke den. Den er jeg rigtig glad for, at jeg har købt. Den næste ting, som jeg har købt, det er den her sko med et indbygget ur i, som I kan se der. Ja, og det er inden for samme hjemmeside, jeg har købt den. Og der har jeg faktisk også købt den her mikrofon, som jeg har på her, til mit kamera. Og så har jeg købt en masse tøj, så jeg tænker, at vi går videre til tøjet. Den første ting, som jeg har købt af tøjet, det er den her sorte top her. Yes. Og den næste ting, og det bedste, jeg har købt i dag, synes jeg, det er de her cowboybukser med huller i. Det næste ting, som jeg også har købt, det er de her shorts her. Det ligner lidt en kjole, men det er et par shorts. Og den næste ting, jeg har købt, det er en bikini. Ja, den har jeg også købt. Og så har jeg som den sidste ting købt en velurtrøje. Og så har jeg købt et kamerastativ. Yes. Og det er jeg også virkelig glad for. Det var den der samme, som jeg har købt min mikrofon og den der sko og den her med. De har nogle virkelig fede ting ind på den hjemmeside. Virkelig. Så det var egentlig alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og hvis I vil have flere af den her slags videoer, sådan noget, så må I gerne like og alt det der, jeg plejer at sige. Alt det der kedelige noget. Ja. Okay, men tusind tak, fordi I har lyst til at se med i den her video. Det er jeg mega glad for. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.